Hej altså. I dag vil jeg prøve at lave en back to school makeup. Så jeg går bare i gang. Okay, først så tager jeg et i hvert fald noget der fjerner mit hår, så det er at det ikke kommer i vejen mit hår, når det er, jeg tager makeup på. Og så tager jeg så noget overdækningscreme, halløj. Sådan det er, at jeg fjerner alle mine urenigheder, eller sådan at de ikke er så tydelige. Det er ikke fordi det her det fjerner så godt, men det fjerner i hvert fald det meste. Og det tager jeg selvfølgelig mig god tid med, fordi jeg har virkelig, virkelig mange urenigheder her for øjeblikket. Så tager jeg det så også under øjnene meget, meget, meget grundigt, fordi jeg har virkelig, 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 jeg er virkelig bleg under øjnene. Jeg har virkelig et problem med at få sol der, så ja. Så når det er gjort, så glatter jeg det så ud over det hele. Ja, sådan der er jeg ikke blandt andet altså bleg og har så mange bumser. Så ja. Så når det er gjort godt og grundigt, så tager jeg en lille, lille smule puder. For ja, det der creme der, det er sgu ikke for heldigt, så jeg bruger lige lidt ekstra til at fjerne lidt af mine rynker. Jeg har allerede rynker, det er lidt halvsært og lidt 19, men sådan er det jo. Så tager jeg så en brun eyeliner, fordi mine øjenbryn de er ikke så tydelige. Så ja. Det er lidt svært, når det er, man ikke lige har et spejl og ser så ordentligt i. Så. Så tager jeg så en sort eyeliner, og ja, bruger den som eyeliner, godt og grundigt, fordi jeg synes, det giver sådan et godt udtryk i øjnene. Jeg fik min finger i øjet. Oh. Så er det så tid til lidt øjenskygge, hvid øjenskygge. Det tager jeg så op ved øjenbrynene, og så videre ned til øjenlåget. Meget forsigtigt, det skal helst ikke blive for meget, fordi så er min øjenlåg helt hvide.
Øj, nu gik lortet sgu i stykker. Så er det så tid til en lidt mørkere brun øjenskygge, som du tager over. Det hvide øjenskygge, du har på. Sådan er det også ser sådan lidt mere halvvoksent ud og lidt mere naturligt ud. Og det bruger du så en almindelig lille sød børste til. Og det behøver du heller ikke at gøre alt for fint, for du skal faktisk bare rette det til bagefter. Nu er det så rettet til, og så bruger du den samme sorte eyeliner over dine øjenlåg, lige før dine øjenvipper. Og det gør du, det skal du gøre meget fint, sådan der det også ser naturligt ud, og sådan der det også ligner øjenvipper. Det går bare ikke lige så godt for mig, fordi jeg har jo ikke lige det bedste spejl. Jeg bruger faktisk bare kameraet som et spejl, så jeg retter det der til sidst. Som nu. Nu når hvor det så er rettet, så tager du en øjenbukker og bukker dine øjenvipper, så de ser meget, meget lange og naturlige ud. Så tager du så en vandtæt mascara, som jeg selvfølgelig er mest til. Jeg kan bedst lige bruge dem, hvis det nu lige pludselig bliver regnvejr eller sådan noget. Og det gør du bare meget hurtigt og meget enkelt, sådan der det ikke ligner, du er en fuldstændig sminkedukke, der har brugt alt for meget tid på sin mascara. Og så de nederste øjenvipper, dem tager du bare meget hurtigt, sådan der dit look ser meget, meget naturligt ud. Når du så har taget din mascara på, så tager du så en hvid eyeliner ned under dine bittesmå øjenvipper. Ikke inde i selve øjnene, men lige nede for neden. Og det giver så det sidste pift, som det er, at du ikke ser alt for svinget ud, men også stadig ser naturligt ud. Tada, det var det, og tak fordi I så med, og tak for jeres subscribing.